Ikke altid, hvad det Men det sjove er, at bare på det kommer op igen, så du flyver nedad. Så er det egentlig mere, at den filmer på hovedet, når jeg gør sådan her. Det gør den nok. Hvor lader den være, Anders? Nu jeg filmer dig, og jeg filmer den der, at den bare ligger der. Så kan man fik hovedsignal. Så prøv at zoome ud, så starter den lige op og flyver lidt. Det bevæger sig. Du kan finde, hvad der sker der. Cut!